I kan gøre det indenfor, hvis I har plads. I kan også gøre det om i jeres have, hvis I har plads der, eller lyst til at gøre det der. Og I kan også gøre det på asfalt, eller på grus, som jeg gør det her. Der er stor forskel på, om du gør det indenfor, eller du gør det i en have, eller du gør det på asfalt. Men grunden til, at jeg gør det på asfalt, det er, den er ikke lige så spændende at snuse til, hvad, som græsset eller marken er. Så indenfor, eller indenfor i stuen, hvor du har plads i gangen og entréen, hvad ved jeg, eller ude på noget asfalt, det er rigtig, rigtig godt at gøre det der. Jeg går frem, væk, ned. Og se, grunden til det er fase 1, det er jo det indlæringen. Det er ikke fase 2 jo. Hun skal gerne gøre det stille, mere stille og roligt, når vi kommer længere frem. Ikke? Sådan der.